I denne her video vil jeg vise dig, hvordan du indsætter en tabel på din side. Tabeller kan have sin nytte ved præsentation af oversigt af tal og data, og de kan være meget gode til at formatere tekst og for eksempel kontaktinformation. Du indsætter en tabel ved at gå ind på dit CMS, logge ind på systemet, vælge sider og finde den side, som du vil indsætte en tabel på. Når siden er åben, klikker du der på siden, hvor du vil indsætte din tabel. Jeg har valgt en punkt her. Så går du op og vælger indsæt tabel, indsæt ny tabel ikoner. Og her får du muligheden for at definere, hvor mange kolonner og hvor mange rækker. Vi vælger her 3 kolonner, 4 rækker. Du kan sætte en padding på, det vil sige, hvor stor afstand der skal være mellem tabellens linje og indholdet. Og du kan sætte en border. Det er, hvor tyk tabellens linje skal være. Hvis der står 0, vil tabellen være usynlig. Nu er tabellen oprettet. Du klikker på det første felt inde i tabellen. Her kan vi lave en overskriftsrække. Når du klikker på tabulator-tasten, ryger du automatisk til det næste felt. Klik på tabulator, og den rører ned til det næste. Du udfylder felterne. Og når du er færdig, klikker du på gem. Siden bliver gemt og opdateret, og du kan gå ind på din hjemmeside, opdatere den og se tabellen. Som du kan se, så er den god til at formatere rækker af data input, og du kan eksperimentere lidt med udseendet ved at gå tilbage til din hjemmeside eller dit CMS ind på din side. Marker tabellen. Det gør du ved at trykke på den tynde kant i tabellen, og du kan se, at den er markeret, når ikonet for indsæt ny tabel lyser. Hvis du vil redigere i udseende, kan du klikke på tabellen her, eller på ikonet, og du kan for eksempel gå ind og sætte en tynd border på, 1 pixel bredde. Du kan gå ind under Advanced, og du kan vælge, hvad for en farve borderen skal have. Du kan vælge alle de farver, du har lyst til. Nu vælger vi en neutral grå farve der. Du kan vælge en baggrundsfarve til selve tabellen. Du kan skrive et hexadecimaltal, eller du kan vælge i farvepaletten. Du trykker Apply, når du har fundet en farve. Opdater og tryk gem. Dine rettelser bliver opdateret på din hjemmeside. Gå ind og opdater selve hjemmesiden, og du vil kunne se dine rettelser. Du kan redigere frem og tilbage, indtil du får et udseende, som du har lyst til. Hvis du fortryder din tabel og vil have fjernet den fra hjemmesiden, går du ind på siden igen. Og du markerer tabellen ved at trykke ud i kanten af den. Når du kan se, at den er markeret og ikonet lyser, kan du simpelthen trykke Delete og gem.